Okay, her har vi koordinatsystem. B er skæringspunktet. Hvis vi starter med at sætte en x-værdi ind, så skal y-værdien være her. Det vil altså sige, at y-værdien er det her stykke eller det her stykke. Det er lige langt. For så at gøre det nemmere, så laver man en til streg her. Det vil altså sige, at nu er y-stykket det her stykke plus det her stykke. Det her stykke hernede kan vi kalde b. Det kan man, fordi det her stykke svarer til det b er. Så y altså er lig med b. For at finde ud af, hvad det her stykke er, så kan man sætte hældningstallet ind, hvor man altså går en ud og a op. Den her trekant er ligevinklet med den her trekant. Den her trekant er altså x gange større end denne her. Det vil det samme sige, at det her stykke er x gange så stort som det her stykke. Man kan derfor sige a gange x. Og hvis man så bytter om på det, så bliver det y er lig med ax plus b.